mig er VGT i fremtiden, fordi det er vejen til min drømmeuddannelse. For mig er VGT rummelighed, da det er et sted, hvor der er plads til alle. For mig der er VGT høj faglighed, men der bliver stadig taget hensyn til alle. For mig er VGT fællesskab, fordi vi har en masse fælles aktiviteter. For mig er VGT frihed, fordi jeg får lov til at tænke selv.